Men goddag, så er du mig igen. Jeg kom før til at sige, at det var den 11. 12. eller 10. 11. Men det er altså den 13. oktober, og det er søndag. Og jeg har lige været ude og hente den nye ramme her, som forhåbentlig bliver det, jeg kalder den nye eksklusive linje, som hedder New Art. Forgyldt med 24 bladguld og begge med 3 diamanter. Øresteks i 0,30 karat, indfattet i 2 karats hvidguld. Så det her det er starten på forhåbentlig en ny ting, som folk bliver glade for. Og jeg donerer alle pengene og alt simpelthen, der kommer på det her maleri. Og værdien til knækcanceren, jeg mistede til min mor i 2006, den 23. oktober. Så jeg håber, folk kan gøre en forskel ved at se dette eksempel, at jeg også giver, hvad jeg kan give, og lidt mere til end der. Så men det er begyndelsen, og have en god dag, og god søndag. Hej.